I dag der står vi med 3 forskellige herrevægtstænger, så vi skal prøve at kigge lidt på sammenligningen af dem. To ting, der betyder noget for os alle sammen, når vi træner. Det er selvfølgelig ambitionsniveauet, hvad er det, man gerne vil med sin træning, og det er selvfølgelig også budgettet. En af de store forskelle på de 3 vægtstænger, vi har her, det er, at vores competition vægtstang, vi har liggende her i midten, jamen det er den, der egner sig til at kunne droppes og kastes med. Så laver du meget konkurrencetræning og har brug for at kaste med vægtstangen, så er det altså vores competition vægtstang, du skal gå med. Er du mere til almindelig styrketræning, og det er lidt mere bænkpres, squat, dødløft osv. du laver, jamen så vil jeg altså vælge vores OL vægtstang, for der kan jeg lave rigtig meget god træning til et godt budget. Men når jeg nu træner rigtig meget derhjemme, så bruger jeg faktisk allermest vores shortbar, fordi den fylder ikke særlig meget, og den kan man bare lave al den fede træning, man er vant til med. Så lige meget, hvad for en vægtstang du vælger, så får du altså en vægtstang med kvalitet. Så kig på, hvad dit behov er, og så skal du nok blive glad for den, du vælger.